Fyr den af og udnyt din fjernvarme fuldt ud. Fjernvarmen leverer varme, og de lokale fjernvarmeværk skal gerne have koldt vand tilbage. Dit udgående fjernvarmerør skal altså være lunkent eller køligt. Sådan er systemet mest effektivt, og varmen bliver billigst muligt for dig. Luft ud for fulde gardiner og luk for varmen imens. Selvom det er koldt udenfor, skal du lufte ud hver dag med alle vinduer åbne og gennemtræk i 10 minutter. Det fornyer luften, uden at vægge og møbler bliver kolde. Stil termostaterne ens, start på 3. Alle termostater i rummet skal stå på det samme. Når du skruer op på 3, svarer det til 21 graders varme. Tænk over, at for hver ekstra varmegrad øger du dit energiforbrug med 5%. Tænd alle rummets radiatorer, ikke kun den du sidder ved. Du udnytter din fjernvarme mest effektivt ved at bruge alle radiatorerne. Gem ikke en radiator bag sofaen. En radiator skal være tændt og have luft omkring sig. Luk døren til soveværelset og til de andre kolde rum. Vi kan godt lide, at stuen er varm og soveværelset lidt køligere, men luk døren mellem værelser med forskellige temperaturer. Sådan udnytter du varmen mest effektivt. Mindst 16 grader er en god tommelfingerregel. For under 14 grader risikerer du at skade bygningen og få problemer med fugt. Med fjernvarme sparer du næsten ingenting, hvis du lukker helt for varmen om natten. Brug bruseren og opvaskebaljen og spar på det varme vand. Der går 125 liter vand på et fyldt badekar, mens 5 minutter under bruseren kun koster 45 liter vand. Tænk over, hvor du kan spare på det varme vand. Aflæs din måler mindst 1 gang om måneden. Måleren viser dit forbrug og kan afsløre utætheder i systemet, selvom der normalt ikke er problemer med fjernvarmen. Kontakt dit fjernvarmeselskab, hvis du finder uregelmæssigheder på dit forbrug eller din måler. Husk, at fjernvarme er billigere, både for dig og for miljøet. Brug så vidt muligt fjernvarmen for miljøets og for din varmeregnings skyld. Hold varmen med omtanke. Hjælp fjernvarmen og hjælp os alle sammen. Kender du din fjernvarme? Ellers besøg fjernvarme.dk og hjælp os med at holde Danmarks varmeforbrug nede. Lær dig selv og dine nærmeste at bruge fjernvarmen rigtigt. Det er i vores allesammens interesse.